Hej og velkommen. I 2023, så vil jeg gerne snakke om noget for 2023. Jeg fik en YouTube-kanal. Det startede rigtig godt, og hvis det lægger lidt, så er det ikke min skyld, det er bare min gamle mobil. Men i 2023, jeg fik en YouTube-kanal. Det gik mega godt. Smadret, men der var bare ikke mange, som ville se eller give likes eller skrive i kommentaren, men det gik forhåbentlig mega godt. Men efter det 2024 havde jeg forladt jer. Både fordi jeg havde ikke tid. Jeg er mega ked af det for alt det, jeg har gjort. Men jeg håber, I vil tilgive mig. Og altså, jeg ved godt, jeg begyndte at starte i 2025. Så begyndte jeg at få en ny YouTube-kanal på min iPad. Og jeg har allerede lagt en video ud, selvom det er lang tid siden. Jeg har 1 måned siden, men som sagt har jeg ikke tid, men det er bare sådan der. Men altså sådan, det er svært at forklare, men jeg fik en YouTube-kanal i 2025 på min iPad. Og så begyndte jeg jo at starte på grund af, jeg vil jo gerne, men altså det er bare, der var mange, som begyndte at følge mig på den i 2023, men jeg begyndte at starte. Jeg tror, jeg har lagt 2 videoer ud, eller så er det 1. Men jeg begyndte at starte, og jeg vil gerne have sagt det her til jer før, at jeg bare svigtede jer. Jeg lavede ikke ordentlige videoer. Det var det, jeg fortalte jer. Eller prøvet, men jeg havde bare ikke mange fans, men jeg håber, I vil tilgive mig. Vi ses i næste vlog, eller video, eller hvad end det bliver. Vi ses!